Er du træt af din nuværende bryststørrelse? Ønsker du at få fjernet et grimt ar? Eller trænger du til at få løftet dine øjenlåg? Så er der hjælp at hente. Antallet af kosmetiske operationer betalt af det offentlige er steget markant på bare få år. Alene siden 2001 er 9 ud af de 10 mest udførte kosmetiske operationer steget med minimum 30%. Dette er en udvikling, vi ifølge Læge Stig Gerdes bør gøre noget ved. Folk har for det første nok fået øjnene op for det, at det kan lade sig gøre, og ved nogle af dem er det jo relevant nok at gøre, og ved andre er det irrelevant, og det synes jeg nok er lidt dumt, at vi i krisetider skal gå ind og betale for nogle ligegyldige operationer. Flere af de kosmetiske operationer befinder sig i gråzoner og gør det svært at vurdere, hvilke patienter der er berettiget og hvilke patienter der selv bør betale. Så kan de sådan set gå ind og læse om, hvad de skal sige. Det er jo klart, det er der nogen, der kan udnytte det. Regeringen har fået øjnene op for problemet og har derfor i samarbejde med Sundhedsstyrelsen og de danske regioner udarbejdet nogle nye visitationsretningslinjer for øjenlågsoperationer, så det i fremtiden bliver lettere at vurdere, hvem der er berettiget til at få operationerne betalt af det offentlige. Så folk vil have det gjort, og de kan finde en læge, der vil gøre det, så er det deres problem. Altså, hvis ikke de opfylder de krav, som bliver stillet. De nye visitationsretningslinjer for øjenlågsoperationer træder i kraft den 1. september 2012. Derefter håber Sundhedsstyrelsen at kunne udarbejde lignende retningslinjer på andre kosmetiske operationer.